Nu skal vi lave appelsin cheesecake med chokobund. Til det skal du bruge smør, kakao og digestive kiks. Og det er altså bunden, vi laver her. Jeg starter med at knuse digestive kiksene ned i enten en foodprocessor, eller jeg bruger en mini hakker her. Du kan også gøre det i en pose med en kagerulle. Når de er knust, skal vi have tilsat de andre ingredienser. Smøren har jeg lige haft i mikroovnen, så den er smeltet. Og det skal så blandes sammen til en ensartet masse. Den her masse skal nu trykkes ned i en springform. Her kan du vælge at tage noget kageplast rundt i kanten. Hvis du ikke har noget kageplast, kan det også lade sig gøre at lave den uden kageplast. Så skal man bare lige sørge for at køre en kniv langs kanten af formen, inden man løsner selve siderne af springformen, når kagen er færdig. Her kan I se, at bunden er mest helt ud, og den sætter altså på køl. Her har jeg flormelis, vaniljesukker, fløde, appelsiner og noget flødeost. Og så noget husblas. Det skal bare ned i koldt vand et blad ad gangen. Så river jeg den aller yderste skal af mine appelsiner. Det skal altså ikke være det hvide indenunder, vi får med, men bare det yderste, fordi inden ved det hvide sidder alle bitterstofferne, som vi ikke er interesserede i. Husk at bruge økologiske appelsiner til det her. Og så skal vi have alt saften ud af appelsinerne her. Den her blanding af appelsinskal og appelsinsaft sætter jeg over og varmer op. Og så blander jeg her vaniljesukker, flormelis og flødeost. Så skal vi også lige have pisket fløden her, som skal piske til en lidt let skum. Den ser fin ud sådan her, og nu koger min appelsinblanding, så den slukker jeg bare lige for, og så tilsætter jeg min udblødte husblas, som jeg lige vrider fri for noget vand. Den smelter lynhurtigt, og så er vi klar til at se i massen, så vi ikke får alle de her klumper af skal og frugtkød med op i vores creme. Når massen er kølet en lille smule af, så kan vi prøve at blande lidt af den her ostemasse op i. Det er bare lige for at få helt styr på, at konsistenserne ikke er brandvarme og iskoldt sammen, men altså vi får dem langsomt tempereret, så de møder hinanden på en god måde, og vi ikke får husblasklumper. Så hælder jeg den her appelsinmasse op i min ostecreme, og så kan du enten bruge en dejskraber eller et piskeris til lige at få det rødt godt ud. Så er det i med fløden, og den her gang skal vi altså vende, så der er det vigtigt, at du bruger en dejskraber til at vende det forsigtigt rundt. Og så simpelt var det faktisk at lave appelsincremen. Den er så klar til at komme ned på vores iskolde digestive bund. Der skynder jeg mig lige at finde et stykke tape og sætte kagepladsen ordentligt fast, så at vi ikke får sådan en revne ind i vores kage. Og så skal cremen ellers bare fordeles ud, og der kan man lige dreje formen lidt rundt og banke den ned i bordet, sådan så at det bliver helt fint og jævnt. Ovenpå skal vi have en gelé, som består af appelsin, husblas, vand og sukker. Vand og sukker blandes i en gryde, og husblasen lægges i blød. Og så skal vi igen have reddet skallen af de her appelsiner, og vi skal også bruge saft.
akkurat ligesom før skal vi have det her over at koge. Når det koger, kan du slukke for varmen og komme din husplads op i. Så skal vi have siddet massen her, sådan så den bliver helt fin og glat. Og der er det vigtigt, at man ikke prøver at mæse alt det her snask ned igennem sin, for vi vil egentlig gerne have en helt blank gelé. Jeg tilsætter også en lille smule orange farve for lige at få den ekstra appelsinagtige i udseendet. Og så skal geléen her altså køle ned til noget, der minder om stuetemperatur, inden man hælder den over kagen. Ellers så vil den slet ikke ligge så pænt oven på kagen, så det er vigtigt, at man er lidt tålmodig og lige venter til, den ikke er varm længere. Her har kagen så været på køl og har sat sig helt, og så kan vi altså befri den fra formen. Det burde være så fast en bund, at man kan skubbe en paletkniv ind under kagen og så få den løs på den måde. Og der var det altså vigtigt, hvis man ikke har kageplast rundt i kanten, at man lige kører en kniv forsigtigt rundt i kanten, inden man løsner formen, så den ikke rækker under kagen. Så har man altså et stykke fint appelsin cheesecake, og her viser jeg bare, hvordan at jeg har pyntet min kage, men man kan jo gøre det, ligesom man har lyst til. Jeg pynter med nogle appelsinskiver, nogle pistachienødder og noget krystalliseret hvid chokolade. Og så nærmer det sig altså, at kagen er færdig. For at få opskriften her, så trykker du på linket, som er nede under videoen i beskrivelsesboksen. Og så kommer du ind på min bagblog, hvor at du kan finde den her opskrift. Og du kan i øvrigt også finde mange andre opskrifter derinde. Jeg håber, I har lyst til at prøve den. Tusind tak, fordi I så med i videoen her. Og have det godt, til vi ses igen.